det er jo de vil lige gå fra hinanden. Nå. Ved. Jeg tog den her med, så var det tiden belønner flyden. Ja. Prøv lige at gå lidt væk. Ja. Tiden belønner flyden. Det er i hvert fald kurs til årsbrug. Jeg synes, det var noget af det bedste af det her hus, det er den der. Tiden belønner fløden. Tiden belønner fløden. Han var mega fint. Hvad betyder det, Jan? Hvad? Hvad betyder det? Altså med tiden, hvis du er flittig, så belønner livet dig. Godmorgen. Godmorgen. Velkommen. Tak. Kate. Jo. Kate og Kirsten. Velkommen. Tak. Fra, vi er fra, hvad hedder det? Som du har Viborg, hørt så meget. Er det, Viborg. Ja, ja. Gør vi sådan der? Og, ja. Ja, for at være skyld. Hvad? Altså, alle jeres overtøj, sådan noget. Det er nogen, der sidder der, alle jeres garderobe her. Det er her. Vi ser her, ja. Vi ruder lige lidt rundt.